mellem oprørere og soldater i den vestlige del af landet, kun omkring 50 km fra Tripoli. En britisk domstol har afgjort, at WikiLeaks stifter Julian Assange kan udleveres til retsforfølgelse i Sverige. Her ankommer Assange til domsafsigelsen i London. Han er mistænkt for seksuelle overgreb mod to kvinder i Sverige. Assange har afvist alle anklager, og han vil... Få dage siden var denne militær...